Stefan, en sejr i sæsonens sidste kamp, og du får lov til at holde buret rent for 18. gang i sæsonen. Og det er faktisk en tangering af Superliga-rekorden. Hvordan var det? Det var selvfølgelig dejligt. Det gælder selvfølgelig om at vinde fodboldkampene. At vi så kan holde nålet samtidig, det er jo fantastisk som keeper. Og bevidner bare om, at vi har haft en rigtig, rigtig god sæson rent defensiv. Betyder den rekord noget for dig overhovedet? Ja, nu har jeg jo den med en anden, kan man sige. Så det er selvfølgelig stort at kunne stå på og sige, at man er en af dem, som har haft flest clean sheet i Superligaen til dags dato. Det er selvfølgelig stort, og stor cadeau til drengene også for hjælp til med det. Hvordan ser du tilbage på din første sæson her i FCK? Jeg synes, den har været godkendt. Jeg synes, jeg har leveret det, jeg skulle. Jeg har haft mange gode redninger og været med til at skrabe en del point sammen til holdet, så jeg synes, den har været godkendt. Hvordan ser du frem til den sæson, der så venter om halvanden måneds tid? Jeg glæder mig utrolig meget allerede. Der kan ikke være tvivl om, der er kun et mål i sæson, og det er guldmedaljerne. Tak for det. God ferie. Kampen sparkes i gang af Unibet.